Hej Mette. Hej. Vi har aftalt til i dag, at du skulle fortælle lidt om den her aktivitet, du har lavet med en gruppe børn. Alle mine kyllinger. Ja. Vil du fortælle lidt om, hvordan det gik? Jamen, det vil jeg godt. Jamen, jeg lavede det jo lidt ligesom jeg havde set, du gjorde der først, ikke om, den anden dag. Og jeg havde de børn med, som vi havde aftalt, jeg skulle tage med. Ja. Og det var jo, vi var 7 børn. 7 børn, Ja. Og jeg synes egentlig, det gik rigtig fint. Altså, de var sådan set gode til at fange, hvad det gik ud på. Ja. Og jeg synes også, at da vi lige startede, så startede jeg med at spørge, hvem der ville være ren. Ja. Og det var der jo så 3, der godt ville. Okay. Ja. Ja. Hvordan taklede du det? Jamen, altså først så tænkte jeg, at de måske alle 3 kunne være det, men det kunne jeg godt se, det duede jo ikke i lejen. Nej. Så, og så bestemte jeg simpelthen bare en af dem. Mm. Ja. Ja. Og det accepterede de faktisk, at det var mig, der bestemte det. Ja, det var, ja. Så det var fint. Og så kom vi jo i gang med legen, og vi legede den så et par gange, og de syntes faktisk, det var rigtig skægt. Ja. Og der var lige en enkelt gang, hvor der var nogen, der blev løbet ned. Okay. Ja, Ja. hvor de var lidt uvenner. Ja. Hvordan taklede du den situation? Så først så sagde jeg til dem, om ikke bare lige vi kunne rejse op og komme i gang videre, men det kunne jeg godt høre, at det var de måske så indstillet på. Nej, det var noget andet, de havde brug for, eller hvad tænker du i den situation? Jamen, jeg gik jo så hen til dem og spurgte, hvad der var sket. Ja, okay. Ja, og de var så ved at komme lidt op og slås, de her Ja, 2 børn på det tidspunkt. okay. Men det blev faktisk lidt roligt, da jeg kom. Ja. Og gav mig til at spørge lidt til det. Ja. Ja, så du siger, de blev rolige, da du kom. Ja. Og hvad var det, du gjorde, da du kom derhen? Jamen, der var en, der græd, og vedkommende trøstede jeg lige lidt først, og så spurgte jeg samtidig med, hvad der egentlig var sket. Ja. Og det forklarede de så, at den ene havde løbet den anden ned. Mm. Og vi snakkede lidt om det måske var med vilje, eller om det var et uheld. Ja. Og blev så egentlig enige om, at det var nok et uheld. Ja, okay. Og så var de egentlig klar igen. Ja, så det gav dem ro Ja, til at kunne komme videre i legen igen. ja, det synes jeg. Ja. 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 Og så legede vi egentlig videre. Ja. Hvis vi skal gå tilbage til legen igen, hvordan havde du det med at sådan skulle i gang med at arrangere sådan en leg for børnene? Jamen, jeg havde jo set, hvordan du gjorde den anden dag. Ja. Så det var egentlig rigtig fint. Jeg var ikke sådan så usikker på det. Nej. Og det var fint nok. Der var ikke andre, der sådan lige kiggede eller holdt øje med mig. Så det havde jeg egentlig fint nok. Ja. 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 Nu siger du, der var ikke lige andre, der kiggede eller holdt øje med dig. Nej. Hvordan var det for dig? Jamen, det havde jeg det godt med. Ja, okay. Altså, jeg vidste jo også, at det her det var nok nogle børn, jeg godt kunne styre. Ja, ja, Ja. okay. Så det var faktisk vigtigt for dig, at der ikke lige var nogen til at kunne holde øje. Ja, Og det, at du lige havde nogle børn, du også kunne styre, kan jeg også høre, du siger, at... ja. Jeg synes nok egentlig, at det gik meget godt, ja. Ja. De lod i hvert fald mig være den igangsættende. Ja. Så. Ja. Og de hørte også efter, hvad jeg sagde. Ja. Hvordan havde du det med at være den igangsættende? Jamen egentlig fint nok, fordi jeg var sådan rimelig sikker på, hvad jeg skulle. Ja. Okay. Og jeg havde ligesom set det før, og havde også tænkt lidt over det derhjemme, Ja. hvordan jeg skulle gribe det an. Ja. Så hvis vi lige skal holde fast i det, at du siger, at du var rimelig sikker på, hvad det var, du skulle. Hvad er det for ting, der gjorde dig sikker? Det tror jeg er svært at sige, men Ja. altså, jeg kendte jo legen, Ja. og jeg vidste, at de godt ville lege den. Mm. Det havde jeg jo set. Og så blev jeg lidt mere sikker på, at jeg måske også havde noget at byde ind med der. Ja. Jamen dejligt. Ja. Dejligt. Ja. Så det at opleve den sikkerhed, det kan jeg se i dine øjne. Ja, det var faktisk dejligt. Ja, Ja. det var det. Ja. Det er godt. Mette, hvis
nu tænker jeg, nu har du haft en god oplevelse med den her aktivitet med børnene. Og du snakker lidt om det at selv at være rammesættende for en aktivitet. Ja. Den erfaring, du har fået nu i den her aktivitet, kan du på nogen måde drage det over i andre sammenhænge? Ja, altså jeg vil da godt turde at gøre sådan noget lignende igen. Ja. Dejligt. Hvad skal der til for, at du... Fordi nu beskriver du, at situationen... Det var trygt for dig, at situationen og legen var planlagt, og du havde set den på forhånd. Ja. Vil du kunne gøre det med en aktivitet, som ikke var planlagt? Ja, men det tror jeg godt, altså hvis jeg ligesom får... Ja, det tror jeg godt, jeg kunne. Ja. Hvad skulle der til for, at du kommer derhen? Og føler dig tryg i det? Det er svært at sige, men i hvert fald, at der måske er... At jeg har en mindre gruppe børn måske. Ja, en mindre gruppe børn, ja. Der gør det. Ja. Og også, at jeg faktisk fandt ud af, at de godt kunne bruge mig, når de var uvenner. Altså, jeg godt kunne løse deres konflikter lidt, eller hjælpe dem til det. Ja. Men det er jo fine erfaringer at tage med dig videre med det. Ja. At du faktisk godt kan byde ind i deres konfliktløsningssituationer. Ja. Hvis jeg må drage dig lidt tilbage til i sidste uge i fællesrummet, hvor du tænker, det var lidt svært. Det har vi snakket om. Yeah. Hvor der var en seance, hvor du sad med papirer og lavede perler, og der skete noget tumult i fællesrummet. Der kom en konflikt mellem nogle børn. Ja, det så jeg. Ja. Ja, og hvor du også sådan fortalte, at det var faktisk lidt svært for dig at gøre noget. Ja. Og handle på det, både fordi, at der var en anden kollega til stede, og at du var lidt usikker på, hvad var det, du egentlig skulle agere i. Ja. Men har det her givet dig nogle erfaringer, du tænker, du kunne bringe over i den situation? Altså, jeg tror godt, jeg vil turde gå hen til drengene der, og høre til, hvad det egentlig er, de var blevet så uvenner over. Ja, okay. Og prøve at hjælpe dem med at løse deres konflikt. Det tror jeg godt, jeg vil, ja. Ja. Dejligt. Det var jo lidt det samme, som da de var uvenner udenfor, altså. Ja. Ja. Så jo, det tror jeg godt, jeg kunne bruge der. Så det vil du godt kunne drage over i sådan en fællesrum-situation, at du godt har noget at byde ind med i forhold til konfliktløsning. Ja, for de lyttede jo til mig. Ja, det gjorde de nemlig. Ja. Dejligt. Ja, tak for det, Mette. Selv tak.